klassen, hvor vi skulle komme med nogle forslag til indledning. Så var der nogle få elever, der kom ind i udvalget. Og så sad vi så hver mandag og onsdag og fandt ud af, hvad vi skulle lave hjemme nu. Det blev så til om mandagen, der var der noget om punker. Og det var i går. Eller noget om ungdomskultur. Punker og flipper og sådan noget. Og det bliver der så nogle spørgsmål om senere i nogle interview. Og så i dag, der har vi så noget om mode. Jamen, det hold her, vi laver videoer, vi interviewer folk og så videre, hvis der er spørgsmål om, hvad de laver, om de synes, det er sjovt. Og så i eftermiddag, der skal vi optage et modeshow nede i gymnastiksalen. Og så er vi også ude og se, hvad de laver rundt omkring. Vi er med til at lave noget med drama og noget, der hedder blad og reklame. Og der skal vi til at interviewe nogen her engang om ikke så lang tid. Og så skal vi også lave nogle situationsbilleder. Så. Ja, vi har valgt at interviewe to fra noget, vi kalder Kavikagen, fra 60 til 80 måneder. Og jeg kan godt spørge Lauke om, hvorfor har du valgt det? Jo, jeg synes, det lød spændende. Jeg synes virkelig, det kunne være spændende at prøve at gå i sådan noget gammelt tøj. Det synes jeg virkelig. Så jeg også spørger dig, Heidi, hvad kan du bedst lide at gå i her tøj? Altså, nu? Mm. Sådan noget joggingbukser og sådan noget løst tøj, sådan noget, man føler sig godt tilpas. Så kunne du tænke dig at gå i sådan noget 60'er tøj? Ikke sådan til hverdag, men sådan noget med det der kavalkade, så er det skide sjovt. Synes I selv, I går i modetøj, og kan I lide det her begge to? Ja, yeah. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes ikke sådan rigtigt, at jeg går i modetøj. Jeg går bare sådan normalt. Alligevel så er jeg jo dejlig. Hvad er det der? Altså, jeg synes heller ikke, at jeg går i modetøj. Det er jeg i hvert fald ikke lyst til. Det koster en masse penge. Og så, ja, ligesom Lauke. Hvad tror jeg også vel, vil jeg sige, hvis I kom hjem og så I som 60'er, da unge der? Jeg tror kraftedeme, min mor og far, de vil grine af mig. Det tror jeg godt. Jeg tror også, de vil dø af det. Hvad så, hvis de... Nej. Kom lige med mig. Jeg skal stoppe. Jeg kan godt gå væk, så nej.
i tøj. Det skulle du ikke sige, det kommer med på videoen. Video, og de vil vises senere hen. I skal nok få nærmere at vide, hvornår.
der er mulighed for det. Der vil så i første omgang blive vist mode fra 85. Der vil i næste omgang blive nogle reklameindslag fra reklamegruppen. Der vil komme nogle fra videogruppen, der har optaget nogle interviews på bånd. Og næst efter, så vil dramagruppen komme ind i billedet. Så nu går det efter dramafolk. Efter radioreklame, der kommer drama, og der kommer igen indslag fra reklame, og så slutter vi med moden fra 60'erne. Det sidste indslag. Og jeg skal også lige sige, at jeg glemte én ting, og det er, vi har haft et indslag, fint indslag, der er kommet fra bladgruppen. Den hænger over på ribbesiden. Den synes jeg, I skulle studere ind imellem. Ja, værsgo, 1985-gruppen. Thank you.
Jan fra Paris. Ben. Ben fra Odense. Ben. Sanne. Greta. Chris. Mille der Sose. Jørgenberg. Jenny. George. Og... Thank you.
Længere end nu i år. Jeg ser ud. Jeg ser godt nok ud. Jeg kan ikke få det hele med. Hvor længe kan der mormor og mormor se dig i den vurdering? Jeg vil sgu da ikke. Der er. Hvorfor skal jeg ikke blive det, jeg har på? Fordi du ser farlig ud. Hvad tror du ikke, mormor vil sige til de bokser der og den jakke? Du er da en frygtelig sjuppe. Det er noget uklart billede. Vil det noget uklart? Jeg er da hammerne ligeglad i Sande Bjerg. Jeg arver sgu da ikke hele, hvad jeg skal gå med. Tag lige om, jamme. TV, Carsten. Pris lugte dig. Slap af. Nej. Jamen, vi er bare undersøgt til noget kosmetik og sådan noget for mænd. Og vi er jo yndlige materialisten inde i år, så er vi yndlige brugsen og sådan noget.
så har vi samlet en pris, og for nu er, for eksempel, nu tager en Deo, ikke? Så med 100 milliliter, så kan vi sige, hvor stor forskel der er, der er ikke på, altså kun til 84-85 dage til, hvor meget er det, 180 kroner også. Meget godt det samme indhold i, eller hedder. Det koster 300. Og så har vi taget akkurat de samme ting, ikke? Og lagt dem sammen. Og de billigste ting og de dyreste ting. Og de dyreste ting, de koster 8,59 kr. De billigste ting, de koster 59 kr. Det er så forskellen. Det er det, vi har regnet ud. Så har jeg altså ikke mere at sige. Tak. Man kunne købe i års. De koster 600, nej, 998. Og hvis man tog det billigere og købte nøjagtigt det samme, så koster det 599. Og der er vi så hunger nogle forskellige akter nede, hvor elhunden står. Der er nogle forskellige ting, der er billigere at købe nogle steder, end de andre steder, hvor det er dyrere. Og så har vi også prøvet at finde ud af, hvor meget man kan købe. Altså, hvor mange forskellige slags. Det er vi så hunget nedenunder. Der står så priser ved, så I selv går over til. Tak. Der har vi lært også sådan en... en prissammenligning over de billigste og de dyreste ting. Og hvis du vil lægge alle tingene sammen på de billigste ting, der har det kostet det hele 400 kroner. Og hvis du tager det dyre, så er det kostet 1800. Og så er der simpelthen så meget forskel på for eksempel den billigste deodorant. Den koster 26,95, og den dyreste koster 225. Og den dyreste parfume, eller den billigste parfume, koster 29,5. Og den dyreste koster 980. Og så er der almindelig håndsæbe. Den billigste koster 7,5. Og den dyreste koster 100 kroner. Og så kan I selv gå ned og se resten. Reklamefolkene, og jeg vil i hvert fald anbefale, at I går rundt og kigger. Fordi I kan lære en masse ved at se, hvad der er hængt op derinde. Så de er fra 1960'erne og forestiller et par gamle damer. Læg godt mærke til deres specielle sammensætning af tøjet. Thank you.
Stephanie King tror jeg ikke, der behøves at blive sagt noget til. Thank you.
sådan lidt forskelligt oprydningsarbejde. Og jeg tror nok, jeg kan sige generelt til de fleste, I kan prøve at kontakte de personer, I har haft af lærerne, og finde ud af, at det nu, man skal have ryddet væk. Det er nu, det giver sig selv. Her kan I se, og der er nogle tøj, der skal på plads, osv. Og hvis I har det gjort, så er det kaffe til sædvanlig tid. Ellers så siger vi tak til alle de medvirkende. Jeg synes, I har gjort det godt. Hvad
Hvad synes du så om i går? Synes du også, at han gik om? Nej, jeg synes, det var også helt fordi, at altså, man kunne sgu ikke bare klæde sig ud, og så var jeg sådan en ting, som den der, man nu skulle være, og så, så, var man, så skulle man også opføre sig som kokke, det kan jeg. Og nu skal vi tilbage til Moses. Hvad synes du ellers om at se på det? Synes du ikke, det var ret godt? Jo, no. Det er sådan. Jeg synes, det var sjovt. Især de der, de der gamle. Ja. Nå, jeg tror, vi ses til dig. Jeg synes, du ikke har mere at sige. Nå, du har jeg da. God aften og velkommen til KTV 6 News. Vi har billeder fra kampen i går, brydekampen i går, som blev vist i Herlevhallen. Undskyld mine damer og herrer, det var i Klingbyhallen. Undskyld. Og kampen i aften er med Henrik Nøgeknækker og dræber Dennis og med Niklas Næsebrækker. Det bliver en meget spændende kamp. Jeg har lige snakket med Henrik Nøgeknækker, som er meget, meget oplagt på kampen i aften. Og hans modstander Dennis og de andre er også oplagt på kampen, så jeg tror, det bliver en meget spændende kamp. Der er sat mange penge på kampen i aften. God fornøjelse. Det er bæsknuseren. Hvem var der? Ja, hold op.
alle nok kan forvente, så var det Henrik Nøgeknækker, der vandt kampen. Det var så sporten. Og nu til en hilsen! Jeg vil gerne sende en hilsen til Tanja, Nina, Kira, Biver, Gene, Eva, Rico Kærsgaard og selvfølgelig Jesper Bursmann. Og det gør jeg, fordi at, jeg holder utroligt meget af jer alle sammen, og I er så dejlige. Så vil jeg gerne sende en lille hilsen til Stavn, alle skønne Stavnbeboere. Og så vil jeg lige sige sådan et sødt lille vers. Øst, vest, Stavn bedst. Og så har jeg lige lidt mere, og det er, at i går var jeg ved at blive forført af advokat Olaf von Sønderskov, og jeg har et vidne, som så det. Tak for jer. Og skulle jeg stoppe? Jeg vil gerne sende hilsen til Marie-Louise Magårds, en herlig værelseskammerat, og sige, at jeg har faktisk fødselsdag den 27. april. Så vil jeg også gerne sende en hilsen til Rico, Kærsgaard og Kira, som der står og filmer lige nu. Og også i Kaufe. Ja. Ja, nu står de altså par. Jeg vil gerne sende en hilsen til alle dem herinde i lokalet. Tak. Jeg vil gerne sende en hilsen til Dennis Bo Kær. Jeg vil gerne sende en hilsen til Bo Esther. Så vil vi gerne sende en hilsen til Stavn, fordi de er så dejlige, og vi elsker dem utrolig højt. Yep. Ja, jeg vil gerne sende en hilsen til min værelseskammerat og en hilsen til Hoved 2. Det er skønt at være på Hoved 2. Der er altid plads til en mere, der bruger Tampax. Den fylder holdet ud. I går var der fire Klingeby-beboere. I går var der fire Klingeby-beboere, der fik en lang næse. Det så sådan ud. Vi har fået to mennesker herinde i studiet, som ved lidt mere om det end mig. Jesper Kutzmann. Jeg vil som journalist ved Klingeby Avis. Hej Møller, som vidste ved Klingeby Avis. Det var nogle af de der billetter, der blev svindlet med i går. Ja, det var en test, vi satte Klingebys borgere på, da vi går aftes sad ned i caféen. Så tænkte vi på, at vi se, hvor let det egentlig var at narre Klingebys borgere. Beboere. Og så derfor gik vi op og lavede nogle meget amatøragtige efterligninger af fodboldbilletterne. Og så vil vi så se, hvor mange af de her billetter, vi kunne få solgt. Og der viser jeg faktisk at være ret god sat i de her, de her billetter. Og så vil jeg lige fortælle videre. Hvad koster billetterne? De kostede 40 kroner. Eller 35, hvis vi kunne få dem solgt til. Hvad koster de normale? De kostede 40. Godt nok. Ja, det er det. Hvor mange billetter fik I lavet? Vi fik lavet 5, og så solgte vi 4, fordi at vi kunne ikke sælge flere, fordi at der var ikke flere, der ville have billetter. Hvad så? Jamen, selvom de havde eftersøgt de der billetter nøje, før de købte dem, så godkendte de dem. Havde de undersøgt dem, så godkendte de dem. Og så da de skulle ind med billetterne og så se kampen, så kunne de jo godt se, at de var forkert. Så overfaldt de så bag. Men de fik så lov deres penge tilbage. Nå ja, det kan man bare se. Jeg var også en, der brugte at sælge mig en billet. Der var, de gik nogle stykker sammen. De havde den samme billet. Havde den samme billet? Ja, de havde den samme billet. Der var nogle stykker, der gik sammen. Så man havde den samme falske billet. Så som man skulle tro på. Fældig, altså ikke. Du er sikker på, at du er helt med? Ja, jeg er helt med. Det er jeg i hvert fald ikke. Nå, det er ikke noget, vi har noget med at gøre. Hvordan tog den falske billet så ud? Flaget var sort. Hvor på den oprindelige var det rødt. Okay, fint. Hvad så? Var I selv med til fodboldkampen? Ja, jeg var, men jeg kaldte til samtale. Spilte du bakke eller eller forsvar? Nej, jeg var kun tilskuer. Ja, okay. Var du med til kamp? Nej, det var jeg ikke. Jeg er skadet. Så du kampen så? Nej, det gjorde jeg heller ikke. Nå, ja.
det kan man så sige. Har I mere at sige til? Ja, vi vil gerne lige sige, at det faktisk er ret let at smide de her sådan kære Klinkeby borgere, fordi det viser, at det var faktisk altså folk, de undersøgte dem nøje med, altså de kunne ikke se forskellen. Altså enten har de dårlige øjne, eller også er de bare ren og skær dumhed. Jeg ved ikke, hvad man så helst vil tro. Men vi undskylder selvfølgelig over for dem. Hvis nogen føler sig anstødt over det, så vil vi gerne hermed give dem undskyldning og sige, at det var faktisk kun for at tjekke deres klubhed. Jeg vil gerne stille et spørgsmål. Ja. Er du gammel håndboldspiller? Ja, nej, ikke. Jeg spiller stadig lidt i min klub. Nå. I Klingeby. Nå. Det var så alt for i dag. I hører nok mere om det. Mikrofonen, jeg skal... Og så skal vi over til virksomheden. Vi befinder os på en af de mest arbejdende steder her i Klinkeby, maskinværkstedet. Ja. Vi går udenfor for et interview. Ja, vi går udenfor, fordi det larmer alt for meget maskinværkstedet, og vi har fået... Driftsleder, Poul Juhl. Hvad laver I i snigen? Ja, vi slider røven ud af bukserne. Hvad laver I af sager? Vi har lavet et kamera, altså sådan en stativ til at have kameraet på, og ny stoleflytter og sådan nogle vogne. Og hvad mere har vi lavet? Højtalerfødder over til musikhuset, og alt muligt repareret. Gelænder på vest og sådan noget. Hvad er prisen? Altså, vi betaler jo ikke noget. Vi får bare vores løn. Jamen, hvad får I løn? Jeg får 66 klinker i timen. Så min værkfører der, han får 62. Så resten, de får 48. Hvem er din værkfører? Sten Fristrup. Ja. Dag. Hvad? Kan du godt... Lige at være værkfører? Ja, det er meget dejligt. Hvad laver du som værkfører? Ja, jeg sætter alle de andre i gang med, hvad de skal lave osv. Nå, det går nok. Ja, ja. Hvad laver Poul Juhl så? Ja, han har tjek på regnskaberne og penge osv. Kan du så godt finde ud af regnskaberne og sådan noget? Ja, det går godt nok. Jeg synes, at vi var derinde, der lavede du da ikke nogen regnskaber. Nej, men jeg skal jo arbejde sådan lidt en gang imellem, ligesom de andre. Ja. Hvad sætter dig rent nu, så bare rundt og hjælper de andre og arbejde, eller sætter du dem i gang, eller hvad gør du? Ja, altså når jeg har fået alle sammen i gang, så laver jeg også noget selv. Ja. Tak for det her. Selv tak. Tak. Det var så meget. Vi stiller om. Vi står lige uden for den nye opretning. Og vi kigger lige ind her. Har I tid et øjeblik? Ja. Kom lige ud for. Dag, Jesper Kurtzmann. Goddag, Kirsten Helles. Han kan trænge Christensen. Hvad laver I her i? Vi spår. På hvilken måde? Med kugle eller sådan noget? Med kort? Hvad, er to om det? Hvad siger du? Er to om det? Nej, vi har to ind på en gang. Nå, okay. Hvad koster det at blive spået? Fra 10 til 25. Hvad er forskellen? Jamen, det er fordi, der er forskellige slags, altså. Ja, forskellige kvaliteter. Hvorfor? Forskellige kvaliteter. Man kan bare blive spurgt om kærlighed og sex og held og uheld og det hele. Går det så godt? Har der været nogle kunder i dag? Ja, der har været rigtig mange. Vi har fået 200 ind. Men de er desværre lige blevet stjålet. Har I nogen af halentommen, der er med til frække at stjæle dem? Thomas Bjørn har jo først ved at stikke af med nogen, men... Det lykkes ikke rigtigt. Så ved vi ikke, hvem der er. Lige pludselig var de bare væk. Har I kontaktet politiet? Nej, ikke nu. Det vil I gøre, ved I ikke?
Det ved jeg ikke. Godt være. Der er sgu da ikke noget politi. Der bliver nok oprettet noget. Der er sket så meget her på det sidste. Men det ved vi ikke rigtigt. Det skal vi lige snakke om. Hvor lang tid har I så haft jeres hule? Vi lavede den cirka kl. 11, og så startede vi med forretningen kl. 11:15. Ja, tak skal I have. Tak. Vi går videre til næste virksomhed. Og så er vi kommet til borgermøde, og vi tager lige en lille kigger. Arbejdet med uvillige. Det går altså ikke godt med medarbejderne.
Nej, ikke andet. Det er meget gode ting, der er syd og så videre. Det var godt. Tak for det. Tak, kom. Her står det. Vi stiller om til næste virksomhed. Og så er vi kommet ind på arbejdsformidlingen, og vi går over til den administrerende chef. Kan I ikke lige... Vi har åbent. Kan I ikke lige komme herover?